ikke interessant herhjemme, vel? Nej. Og det er jo lidt noget andet. Så hun har ikke boet i Danmark før? Jo, de har ikke boet her fast, men de har en lejlighed over på Sjælland, over i Gilleleje, Ja. som de bruger om sommeren. Ja. Men de har aldrig boet her sammen. Han har jo boet dernede de sidste 16-18 år. Ja. Det er et rigtig pigeværelse. Det må man sige. Er der også et bad herude for? Ja. Det er faktisk et stort ekstra badeværelse. Ja, det er det faktisk, når man kigger sådan på det. Ja. Så er det jo lækkert til ungerne. Ja. De kan have deres eget. Ja, det er også det, man vil bruge til gæsterne jo. Ja, lige præcis. Ja.